Hej, velkommen til Skovstriks julevlog 2023, den 2. december. Lad os starte med dagens vejrudsigt, eller vejrrapport. Vi stod op til det smukkeste vintervejr. Det er stadigvæk helt frostsne, hvor det knirker under skoene, når man er ude at gå. Det er helt perfekt vejr. Helt perfekt med lidt sol og frost, og alt er bare fedt. Knægten skulle til morgentræning her lørdag, der træner han med 2,5 timer. Det er hans frivalg. Der skulle han til morgentræning, og de skulle så have først en halv time, hvor de er på jorden, laver nogle øvelser på jorden og sådan noget. Og så har de så 2 timer i vandet. 2 sekunder. Nu smed jeg selvfølgelig min strikkepinde her. Nå, men summa summarum er, at da vi kørte afsted i morges, der var det, hold nu fast, minus 13 grader. Og de skulle starte med at så lave sneboldkamp ude som en del af deres landtræning. Og der sagde trænerne simpelthen, det er for koldt det her, vi går ind. Men det skal ikke, det betyder jo ikke, at det ikke er et sindssygt smukt vejr i dag. Sidder jeg ikke skide skævt? Nej, det gør jeg måske ikke. Det er måske bare et eller andet, der måske vinger her. Nå, anyway. Sindssygt smukt vejr. Jeg er måske lidt rød i kinderne, jeg kom sent på, fordi Polla og jeg, vi er ude at lege, og skulle lige have ordnet en masse, og så kom manden og jeg til at snakke, som man nu gør. Han er nedlagt med corona. Børnene har været syge i nogle uger op til her, og nu er han nedlagt med corona, og det er faktisk snart en uge, han har været banket i gulvet. Han har endda været meldt så syg på arbejde i 2 dage. Det er yderst sjældent, at det sker. Så ja, det er virkelig. Det, sådan er det, men jeg håber snart, at han er på højkant igen. Han skal på kursus her mandag tirsdag næste uge, så der skal han jo i hvert fald være på. Det er lige gået op for mig, at når jeg strikker på de her strømper, jeg tænkte, nu vil jeg prøve at strikke dem på de der Adi Trio. Men de klinger sådan lidt, så jeg ved ikke, hvor meget det går igennem på mikrofonen. Jeg håber ikke, at det går. Jeg kan prøve så at flytte mikrofonen lidt opad. 2 sekunder. Nu har jeg sat mikrofonen herop, og så håber jeg, at klinkeriet er lidt længere nede. Og ellers, så er det jo bare, som det er nogle gange, når man sidder og strikker, at det klinger lidt. Fordi det er sådan det, der er med de her Adi Trio. De hænger sådan. Men ellers så synes jeg, at de er super gode at strikke på. Altså jeg kan godt lide det her koncept med, at de har den her, og så hænger sammen til, når man strikker strømper. Altså jeg har heller ikke noget mod at så strikke på strømpepinden. Jeg har heller ikke noget mod at strikke Magic Loop, men jeg vælger typisk strømpepinden, eller nu vil jeg prøve de her Adi Trio, og dem tror jeg godt, jeg kunne blive sådan lidt forfalden til at bruge, for de er faktisk rigtig, rigtig fine. Jeg strikker på mine julesokker. Det var jo den her adventskit, som jeg har købt fra Lonely Sock Lady, hvor at der er en stribe hver dag i december måned, og der er til 2 par sokker i det her kit, og jeg strikker så 1 par julesokker. Der var hvid og grå med som kontrast her, og jeg så et par, hvor det var den hvide kontrast, der var blevet brugt, og hvid under fødderne ved mig, det kommer ikke til at gå. Så jeg har valgt at så tage en, jeg havde en West Yorkshire Spinners, sort liggende af den. Og den tager jeg så som kontrast, det kan jeg altså bedre holde. Og så vil jeg lige se Kirsten fra Lager til Liv. Hun laver dem jo. Hun har jo lavet nogen, hvor at hun kun har striber på skaftet, så har hun lavet langskaftet, og så har hun en ensfarvet fod, fordi så har hun taget sådan noget West Yorkshire Spinners eller sådan noget, som holder rigtig, rigtig godt. Og det kunne være mega fedt at lave, men jeg har slået 56 masker op, så det her det bliver altså ikke et par lange sokker. Lange sokker, det her det bliver sådan nogle almindelige længde sokker. Jeg har strikket nogle centimeter rib, og det har jeg gjort de begge to. Altså, det er jo ikke sindssygt jeg strikker ikke særlig mange sokker, og jeg synes heller ikke, det er verdens mest interessante i verden at strikke på nogen måder.
Eller høre om, for den sags skyld. Nu kan du alligevel lige se. Den er startet med den her, hvad hedder det, sort, og selvfølgelig, og så kommer jeg op i de striberne her. Jeg tog lige en omgang, hvor jeg tog en sort, en lyserød, fordi lidt mønster skal der jo være på. Så nu har jeg taget lyserød, og nu er jeg i gang med blå, og jeg har lavet striben på sok nummer 2, så jeg kører sådan, at jeg får lavet begge to simultant her. Ellers så har man jo ikke et par. Og jeg er ret sikker på, at jeg gider ikke lige pludselig at sætte mig og så lave, gå tilbage til at så begynde på sok nummer 2. Det kan virkelig ved en godt være, at det er vejen frem for mig, når jeg laver sokker, at jeg strikker et par centimeter på den ene, og så et par centimeter på den anden. Men det er bare nemmere, når det er striber, fordi så er det så tydeligt, at nu skifter jeg over til den anden strømpe sok. Jeg strikker mine på, som sagt, Adi Trio 2,5 mm. Og ja, så er der vel ikke så meget mere at sige om det. Som sagt, 56 masker rundt i omkreds til op ad benet. Og så plejer jeg at tage ind, sådan jeg har til 52 eller 50 masker nede på foden. Jeg har ikke en særlig bred fod, nemlig. Så, og der vil jeg gerne have, at de sidder tæt, fordi ellers sidder de sådan og bulker, når de skal ned i sko og sådan noget. Det er sådan lidt træls. Jeg bruger nemlig mine striksokker inde som ude og i sko og alle steder, så de får noget slitage. Sådan er det. Det var vist det, der var at sige om dem her. Og jeg kan godt se, at jeg får hurtigt strikket de her striber. Det er faktisk meget hyggeligt at sidde og strikke på, sådan at det er en stribe ad gangen. Jeg kan godt forstå, at der er nogen, der sådan lidt er besat af de her selvstribede garner, eller selvstribende garner, fordi det er lidt sjovt at sidde. Ej, jeg skal lige have den her, hvad hedder det, den her farve med, og så tager man lige en runde med den næste også. Det gør jeg jo så ikke her, vel, fordi der skal jeg jo tage en stribe om dagen her i julemåneden, så nu må jeg lige holde mig i skinnet, må jeg. Men sokkerne er i gang. Og det kører lige så stille. Jeg tror snart, jeg er færdig med dagens stribe. Sådan er det. Og det er jo slet ikke det, som vi egentlig... Jo, det her det er jo egentlig ret strikkerelateret. Men det vi jo skal snakke om... Jeg skal jo have åbnet min julekalender. Og vi skal høre, hvad Dorit har at sige om dem i dag. Eller i hvert fald Downton Abbey. Hun har jo ikke så meget at sige om Elton John. Eller det kan da godt være, hun har det. Det ved jeg ikke. Men... hun kan i hvert fald ikke sådan ligesom komme med sit besøg med, hvorfor at det er blevet til den farve, det er. Men nu skal jeg lige se, om jeg har min telefon. Jo, det har jeg. Downton Abbey i dag. Den hedder nemlig Downton Mood. Og den er jeg 7 cent med. Men jeg har, hvis jeg tænker Downton og Mood, så er det de der grønne. Der er sådan et Når de laver introen, så har de sådan det samme. Der har de jo tit det her slot, som det er, eller borg, eller hvad man kalder det, som den er lavet på. Og det der view, hvor at det er den her beige-brune, hvad hedder det, det er beige-brune slot, castle, med den grønne plæne og den blå himmel. Og det er, hvis du tænker, hvis der er nogen, der siger Downton Mood til mig, så er det helt klart det, som jeg tænker, det billede, jeg får i hovedet. Så, lad os se, om det holder, og så høre Dorits besked her fra i dag. Det er virkelig svært for mig, at jeg får den besked, og så, eller så jeg får sådan en i, jeg kan se, hun har skrevet til mig på Instagram, og så ikke åbne den lige og så få det input først. Men det må jeg ikke. Jeg gør det ikke. Jeg er faktisk god til at holde mig i skin og sådan noget. Til sådan noget. Fordi jeg synes, at jeg ødelægger lidt overraskelsen for mig selv i det. Så. Derfor skal vi kringle i klangen her. Og så kommer den her. Fanfare. Da, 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 da. Den er gul. Den er som i ret gul.
Ja, det var en overraskelse. Meget stor overraskelse. Eller er det en overraskelse? Det må jeg sige. Smuk. Nu er det rigtig godt lige at have Dorits input, fordi der var jeg jo helt ved siden af. Så lad os lige se, hvad hun skriver her. Glædelig 2. december. Downton Mood er inspireret af det her bløde, gule lys, som jeg synes, der er især i de første par sæsoner. Det lys, man får, når solen står lavt. Man ser ofte billedet af Highclere Castle, som jo er slottet, der danner ramme for Downton Abbey. Farven går igen i indendørs scener, i indretninger i velure bag på sofapuderne, og jeg kunne blive ved. Det er det her lidt gullige look, der går igen af ældre ting, der er smukke og godt brugte. Jeg er selv vild med farven og tænker, at den var en god farve at have i en samling, selvom gult ikke er den, jeg farver, selvom gult ikke er det, jeg farver mest af. Virkelig spændt. Og ja, man kan altid bruge en. Jeg kan jo godt lide gul, og den her det er sådan en rigtig dyb mørk gul. Det var fedt at få den her forklaring, fordi når jeg får det at vide på den her måde, så kan jeg godt se, at meget er interiøret, og der er det her gullige skær over det. Så det er fedt at få den, det insiderblik, og ja, altså uanset om man er, hvad man har tænkt eller ej, så synes jeg jo, at det her det er en smuk farve. Og så kom jeg til at tænke, da jeg sad og redigerede min video i går, det her har endet med Downton Abbey. Nu tager lige et spring, fordi jeg springer i alting. Men da jeg sad og redigerede i går, så da jeg åbnede Elton John, så virkede det, som om jeg ikke var så begejstret. Og det er faktisk helt slet ikke sandt. Jeg er faktisk meget begejstret. Jeg synes, at der skal være stor ros til den måde, det er gjort på, den omhyggelighed og det tema, der er lagt for døren. Jeg er jo en, som køber julekalender, der har temaer. Og det er simpelthen, jeg synes, at man kan godt lægge en masse tanker bag og farve en masse farver, men jeg synes, den med at lave et tema, som man skal prøve at fortolke ud fra, det synes jeg er rigtig, rigtig spændende og en sjov opgave, og jeg synes, det er sjovere at modtage. Så derfor så er det sådan nogle kalendere, du ser mig købe. Og ja, og Elton John i går, jeg har jo Dorit Ladybug, har jeg helt klart nogle forventninger til. Jeg har klare forventninger til det tema, og jeg har nogle klare billeder af det tema. Det har jeg ikke med Elton John på samme måde, og derfor bliver jeg mere overrasket måske, og mere tænksom i det. Eller, fordi jeg har ikke sådan de store idéer, eller hvad man siger, om det. Så derfor, hvis jeg virkede ubegejstret, så er det i virkeligheden slet ikke det, som der skete. Jeg skal bare reflektere over det, og det er lidt svært nogle gange at gøre op på stående fod, hvor at, som sagt, her der har jeg et klart billede, måske ikke lige i dag, men her der har jeg et klart billede af, hvad Dorit både farver, og hvad hun kan med farver, og klare billeder af, hvordan jeg ville fortolke mange af de her titler på Downton Abbey kalenderen. Giver det mening? Det tror jeg. Altså, det giver mening for mig. Anyway, jeg kan se, at Dorit, hun har skrevet videre. Hun har skrevet om farveprocessen. Farverne er blevet planlagt og farvet over flere måneder, og efterhånden som farverne er blevet til, har jeg lagt dem op i en stribe for at se dem sammen. Fordi jeg vil gerne have, at de harmonerer og også kunne lave nogle fine forløb med hinanden. Det eneste, jeg ikke har gjort, er egentlig at lægge dem i rækkefølge. Jeg har haft stor fornøjelse af at lægge dem op i forskellige rækkefølger og matche dem med hinanden. Det er en god måde at finde på nye, flotte farvekombinationer, som man ikke kan tænke sig til. Og det er lige netop rigtigt. Det her også sidste år med 24 farveprøver, om man vil, eller 24 småfed. Den der kombinationsmulighed, det er jo også det, jeg godt kan lide med de store fede, men her der er det bare noget nemmere at sidde med. Det er mega sjovt. Altså farvelejen i at have sådan nogle minifede.
jeg elsker jo farvelejen generelt, om det er med store eller minifede, så synes jeg, det er fedt. Men her der får man altså 24 små farver, som man kan sidde og mixe og matche. Og som Dorit skriver, så får man nemlig nogle idéer til, åh ja, det kunne jeg også. Og der kunne det jo godt være, at man så får en idé til, at hvis man vil lave en eller anden sweater, at der var en kombination, som man ikke var kommet i tanker om, kunne bruges. Men hvor at man får den inspiration med minifedene her. Så det var Downton Abbey. Downton Mood hed den 2. december. Den her gyldne, som jo så er det gyldne skær, der er særligt i de første sæsoner, som går igen både ind og ude. Den kan vi godt sige sådan her til. Det er thumbs up, det er en glad mund. Så er der sådan den lidt, ja, ikke? Og så den lidt mere skarpe. Og det her, det er, det tror jeg ikke, vi kommer ud i. Det tror jeg ikke. Men den her, den er rigtig glad. Det er den i dag. Anyway, videre til Elton John. Da jeg redigerede, der kunne jeg ikke få det der QR-kode til at virke, så det tror jeg ikke på, at det ved jeg ikke, om det virker. Den hedder I'm Still Standing. Og selvom jeg ikke er Elton John-fan, så ved jeg godt, hvad det er for en sang alligevel. Så nu sætter jeg mig lige og hører den, og så vender jeg tilbage. Det var Elton John, I'm Still Standing. Og det var et link direkte til den officielle musikvideo til I'm Still Standing. Og den tror jeg, de fleste af os har set før. Jeg har i hvert fald. Det er en meget mindeværdig musikvideo. Den er jo ekstremt flamboyant, og den starter med de her franske flag. Jeg ved faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvorfor den er fransk. Er den optaget i Frankrig måske? Jeg ved det ikke. Det giver jo ikke nogen mening at have det franske flag i starten, hvis det ikke er. Ligesom, og det er jo de her, der er noget strand og smukt sand og sådan noget. Det kunne godt være Frankrig. Den er nok optaget i Frankrig. Det er nok derfor, at det franske flag er med, fordi det giver jo ikke så meget mening ellers. Jeg kender i hvert fald ikke til, om han har et særligt forhold til Frankrig. Anywho, det er jo en sang om I'm Still Standing. Jeg tænker, når jeg hører den, så er det altid en sang om, ja, noget, som er holdt op, og at som, hvor at personen, der synger den her sang, ja, overkommer det. Det kunne jo godt være et forhold, et forlist forhold, hvor at man siger, don't you worry, jeg skal nok komme op igen. I'm still standing. Det kunne også være noget til Elton Johns eget liv. Men er det en, Elton John har han skrevet den sang? Jeg ved i hvert fald, at han har en. Havde han ikke en, som skrev mange af hans, at han lavede musikken, og så var der en, som skrev mange af teksterne? Fordi i så fald, så er det i hvert fald ikke Elton Johns liv, den sådan er bygget over, eller hvad man siger, hvad han har været udsat for. Det er i hvert fald en rigtig 80'er udgave. Og nu hvor den er linket til musikvideoen, lad os så se på. Jeg tænker bare, at det er et direkte shout-out til musikvideoen, den her. Fordi musikvideoen er så ikonisk. Den er flamboyant, den er overdrevet. Mænd og kvinder i badetøj og let afklædt, let påklædt hedder det vel, farver og ja, virkelig bare gang i den. Elton starter selv med at være i et pink outfit, og han skifter sådan en outfit hen ad vejen, og jeg synes, han bliver sådan lidt mere og mere kedelig. Han går over til noget gråt, tror jeg det var, og så over i noget hvidt til sidst. Ja, det er jo virkelig bare en ikonisk musikvideo. Anyway, lad os se den her, fordi jeg ved ikke, om jeg har så meget mere at sige om den. Jeg tænker, at den her, den er flamboyant. Jeg tænker, det kunne godt være et shout-out til hans
pinke påklædning, det skal virkelig være til. Han har også sine ikoniske solbriller på, selvfølgelig i den her. Han har en hat med regnbueflag rundt, eller regnbuen rundt om, passer også godt til ham. Så I'm Still Standing, jeg tænker, at den her, den er der farver på. Det er der også. Det her, det må være shout-out til det, til hans påklædning. Det må det være. Den er virkelig, virkelig, den er ikke helt så punk, som jeg ville have troet, den ville være. Den har lidt mere sådan, der er sådan lidt solopgangsagtigt, og, men der er jo farver i den, og der er, ja. Men den er mere afdæmpet, end jeg lige havde troet, den ville være. Også dømt ud fra den musikvideo. Men ellers en rigtig god sang. Rigtig god 80'er. Et rigtig godt 80'er hit hedder det vel. Skål. Et rigtig godt 80'er hit. Jeg har faktisk, og det kan du ikke se, jeg har mit... Det der, det er et kalenderlys. Det er sådan et fake kalenderlys. Jeg er faktisk ret glad for det. Det er sådan et med en fjernbetjening. Et L1, hvor at man så klikker ned, sådan at lyset det lyser længere og længere ned. Og jeg tænker, hvis man er lidt bange for, at der går ild i ting og sådan noget, så er det et kanont kalenderlys. Jeg tænker også til altså sådan en, som jeg tror faktisk, at min mor gav min bedstemor sådan et, fordi så var der ligesom ikke noget, der stod og brændte ned i hendes hjem. For det kunne jo godt være. Har jeg sagt, at jeg er lidt langt væk fra kameraet? Jeg ved ikke, hvorfor at jeg kom så langt væk i dag. Men jeg kan godt... Nej, nu gider jeg altså ikke at ændre det. Jeg sidder her, og jeg sidder lige og så mosler rundt. Jeg har sådan en gammel gymnastiktaburet, som jeg kan sætte mine fødder op på, sådan at de ikke skal være alt for langt nede. Det er altså meget hyggeligt, så lige en lille fodskammel. Anyway, herop, og det kan du ikke se, fordi der er den der... 12 Days of Christmas. Det der, det er et rigtigt lys, og det skal man ikke lige stikke fingrene i. Mindre man brænser. Anyway, det der, det er kalenderen. Og heroppe over, der har jeg faktisk tømt min... jeg har tømt sådan cirka en fjerdedel af min opsatstavle. Og der kommer alle de 2x24 minier ikke til at kunne være. Men jeg kommer til at hænge dem op der alligevel. Dem, som jeg kan. Fordi jeg synes, det er fedt, det der med at have dem. Kunne se dem samlet. Og så må vi se, om jeg hen ad vejen, når der ikke kan være flere, om jeg så tager og bytter rundt, sådan at de kommer i de kasser, som poserne nu er i, og så jeg hænger de sidste pakker derop. Det kan godt være. Det kan godt være, det er det, jeg gør. Det må vi lige se til. Det var i hvert fald dagens farver, det var... Og det var altså også meget passende. Prøv at se, nu begyndte jeg lige på den grønne der. Vi skal over i sådan en meget pang efteråret forårsgrøn her. Den der, det er morgendagens stribe. Så, farvel til den blå, hej til den grønne. Og nu må jeg ikke strikke mere på dem her, jo. Altså, den her er den. Den anden skal jo laves. Så nu kommer den ned i kanden. Og... så var det vel det, jeg havde for i dag. Det var mega hyggeligt at snakke med dig. Jeg håber, at du synes, det her er hyggeligt. Jeg har meget sjov ud af det, og jeg har meget hygge ud af det. I morgen, der er det søndag. Første søndag i advent også. Og der kommer den her nok lidt senere, ligesom den faktisk også gør i dag. Det tror jeg godt, vi kan, eller jeg kan sige, at de kommer til at gøre her i... særlige weekenderne, fordi der har jeg ikke formiddagen på samme måde. Fordi når jeg har været ude med hunden og sådan noget, så vil jeg også gerne lige nå at se børnene lidt. Så der må jeg lige tage dem her om eftermiddagen. Og nu skal jeg lige have redigeret den her også, så går der også lige noget tid. Men det var i hvert fald det. Jeg håber, du har kunnet lide at se med. Jeg håber, du har lyst til at se med igen i morgen. Kan du have det rigtig godt til at se igen. Hej hej.